Manelo, vamos. På hvilken måde udskiller andelstanken sig fra de andre både? Ja, vi har først en... vi snakker om en båd, der har 9 besætningsmedlemmer. Og vi har en besætning, som består af særdeles kompetente folk alle sammen. Hver enkelt mand er udvalgt, fordi han er god til sine ting. Og han er god til mere end sine ting. Han er også god til at fungere i en social sammenhæng. Han er god til at fungere som anden og tredje mand på et eller andet område ombord. Det gør, at vi kører en kæde på 3 hold. Vi er 9 mand, og vi har delt os op i 3 hold. Og det vil sige, at man er på frivagt i 3 timer, og man er på vagt i 6 timer. Og det er lige meget, hvad for en kæde, der er på vagt. Så ved alle ombord, at der bliver sejlet maksimalt. Og det tror jeg nok er enestående for en sådan båd. Det er tit noget med, at der er nogle velhavende mennesker, der ønsker at deltage, og de har nogle gode venner, som de er afhængige af, og hvad ved jeg. Så der er altid 1 eller 2 eller 3 minus eller små minuser ombord på sådan en båd. Men vi har ingen minuser, vi har kun plusser. Det er et vigtigt punkt, og det mener jeg også, at vi kan demonstrere gang på gang, at selvom vi kom bagud, selvom vi rød ind i en vindsituation, som ikke var den rigtige, og hvad ved jeg, så kan vi altid sejle os tilbage igen, og det er egentlig kendetegnet for, hvordan vi sejler. Vi bliver ved med at kæmpe.
Væk ud af, Henrik. Ud af, eller Konninger. Okay, ud med langt. Jeg giver noget faldet. Rød. Ja. Og flot. Så er du fast foran på. Ja. Vi prøver lige at lave en blød bomning her, så vi tager det hele med. Vi kommer over. Sæt igen. Sådan det. Nej, lige over, det er snart klart. Bare tage med, så det kan lade gøre. Ja, ja. Du skal bare være hurtig, Victor. Ja. Bare skød. Rolig. Ja. Jeg er kun bakstænden, Victor. Ja. Du tager de to, den med jer. Okay, klar. Bare med dig. Ja. Okay. Fald på stormer. Ja, safe udhæld på bumpen. Storfaldet. Du stopper at trække det. Banen kommer meget højt op. Og selv højt. Okay, vi kommer nu. Klar bumpen. Okay. Ja. Nej, ikke rigtig noget. Nej, kom væk. Der var lidt for lavt. Ja. Ja. Det var lige lidt for langt ud. Skøde. Ja. Bag mig. Det kan være meget til. Ja, okay, Lars. Klar bomben. Ja. Paul, ja, tager du det? Paul tager det. Paul, kom. Ja, kom bare. Jeg skal lidt. Ja, kom ind. Det er vel. Du går lidt tættere. Ja, det er meget okay. Ja, kom bare, Blå. Ja, kom. Ja, den er her. Det er rigtig pænt, Paul. Ja. Okay, det bliver lidt. Han skal op og have det fint. Længere op. Længere op.
Nu skal du bare holde her, så retter han sig ind efter dig derhen. Du skal bare bestille. Christian? Christian? Niels? Er Christian dernede? Ja. Den vil ikke slippe derude alligevel. Ved det ikke det? Nej. Skal ikke meget belastning på det så? Jeg er ikke rigtig god til det. Og vi holder der, Henrik. På den der. Se, der kunne nok. Det samme her. Hvis der er friktion i det her system, så pælen ikke kommer helt frem, eller bliver siddende halvvejs, eller ikke låser, når den bliver åbnet, så kan du ikke, så kigger du dine spilderbomninger, fordi det er så vigtigt, at når den nye skøde bliver sat, den nye guide bliver sat ned i her, at stagen lukker med det samme. For ellers så får du den ikke svinget ud til den nye side. Og så der står sådan en grænse for, hvad der så kan gå i fisk undervejs. Og det er sådan nogle ting, de skal smøres hver eneste gang, ved at ude at sejle, ikke? Fordi vandet er så salt hernede. Så saltkornet simpelthen sætter sig og blokerer alt det løb. Men det bruger vi ret meget tid på. Sådan for at være sikker på, at tingene er 100% i orden og fungerer. Fordi det er forudsætningen. Okay. Hans, hvis du fiser over og ser, om du kan få en instruktion på, så vi kan se, om vi har en buffer. Ellers så... Jeg tror også, vi er hurtigere ved at lave pakningen. Ja, det er jo bare det der. Atlantico har en. Ja, det. Ja, det mener jeg. De har godt nok på spansk. Men vi skal bare bruge adresserne, ikke? Adresserne. Vi skal bare bruge adresserne. Vi skal bare bruge den, når han kommer også. Og så var det var, at jeg gik i gang med at flytte op med. Ja. Fordi hvis vi skal fabrikere en pakning her, så skal vi til at have så kan motoren gå hjem, så mangler vi stadig der. Ja, men det går vi så i krigen, så kører vi hjem og henter det andet relæ og tjekker det op. Og så etablerer vi fejlen her. Finder ud af, hvad problemet er. Ja, så skal vi have beskyttet på den der. Ja. Hvad sker med den? Der er ikke sket noget med den lige før den.
over. Du kan se, Henrik, det vi mener, der er sket, det er, du kan se, nej, du kan se det op frem, det er som om, der kommer et kommer sådan en smule vand her på udsiden af der går ned på. Det går direkte ned oven på relæet. Men mens vi har fået det, så er der også samtidsbrandens ophold. Så nu begynder det så at være... Det er sjovt. Det er rigtig morsomt. Okay. Vi skal også lige sørge for at få søgt det olie op, fordi det løber også ud i bundrammen, der hvor det er nu. Præcis. Asbjørn, en oliepumpe, altså en til at suge olie op med et meget tyndt snabelrør. Ja. Kan man købe op i shoppen deroppe. Det tror jeg er den bedste måde at suge motoren op på olie. Har I ikke en? Jeg burde få lige med i selv. Okay, det kan starte med at spørge Christian, han ved hvor det er til resten af motoren, ikke? Og går du i gang med at suge det op? Ja. Yes. Der var vi jo meget spændt. Vi vidste ikke rigtigt, hvad konkurrenter vi ville få hernede. Vi vidste ikke, hvor hurtigt de sejlede, og vi var kolossalt anspændte. Og da vi kommer ud på selve banen, viser det sig, at vi kan sejle rimelig godt. Vi har meget god fart i båden, og vi koncentrerer os i første omgang om at prøve at sejle rigtigt på banen. Der sker nogle lidt grimme vindspring, hist og pist, men vi får fanget de fleste af dem, og vi ender på en 5. plads, og den var vi rigtig godt tilfredse med. Så vi fandt ud af, at det var egentlig en rimelig god start. Næste salat, som er langdistancebanen, som er på 270 sømil. Det bliver en urimelig lang bane, fordi vi ligger i vindstille i meget lang tid. Men der sker der det for vores vedkommende, at vi starter lidt forsigtigt ud. Vi laver en god start, men vi kører også lidt konservativt på vinden og tager lidt roligt og tænker, at vi skal ikke sådan rigtig ud på de store vilde våger. Der var nogen, vi synes, de gik meget voldsomt til den og kørte ud og ledte efter et vindspring, som vi ikke rigtig kunne se. Og det fik de altså, og desværre så kommer de ret godt foran. Så runder vi pynten rundt om Mallorca, og det gør vi ret genialt, så vi lige pludselig er kommet på plads igen, og vi er tredje båd, der forlader Mallorca. Så styrter vi lige ind i et kæmpe vindhul, og der ligger vi altså fra om eftermiddagen til godt ud på aftenen, uden noget som helst vind. Og Middelhavet, det er et svært vand at sejle i, men når der er store buler og ingen vind, så er det bare ubehageligt. Hvordan adskiller? And we'll actually time for you. You want to know what the time is? What time is it in the radio? What is the date? It's the date.
udtryk ombord, som hedder, at øjen den er ikke nået endnu. Og det går på, at det er helt lige meget, hvad der sker. Der er ikke noget, der er afgjort, før vi hen over målstregen. Og den morale, den kunne bruges blandt andet på den lange distance, hvor vi ligger og sejler, og sejlede rimelig godt agterud, efter at have ligget det der vindhul. Vi er båd nummer 25, der runder den første ø på Ibiza. Og så får vi et pragtfuldt kryds ned mod Ibiza med godt med luft, og hvor det drejer sig om godt sømandskab, og hvor det drejer sig om udholdenhed. Og der sejler vi rigtig stærkt, og vi kommer rimelig godt frem og har fat i den forreste tredjedel af bådene. Så sker der et kæmpe vindstring igen, som snyder os voldsomt, som gør, at dem, vi har agterudsejlet, de får altså en fordel ind under land og kommer frem igen. Men det var ikke noget problem, fordi vi vidste, at vi sejlede stærkere end dem, så vi slår hurtigt rundt om Ibiza og kommer ind på normalt vande, om jeg så må sige, om en nogenlunde regulær vinde, når vi står rundt om sådan en klippe, og vi ved, at vi har regulære vinde rundt om den, så går det rigtig godt, og så kommer vi frem igen. Så da vi forlader Ibiza, så er vi igen fremme med nummer 15. Det er 13 stykker, hvad ved jeg. Og da vi kommer til Mallorca, der er vi oppe på en 10-11. plads. Og der kan vi altså vurdere, hvordan vinden er, hvordan forholdene er. Og der er vi villige til at tage en chance og sige, enten så vil vi altså vinde det her, og så vil vi prøve at kravle i hælden på de andre. Og så tager vi altså den vurdering af, at vi tror, at det bliver søbrisen, der slår igennem, frem for det bliver landbrisen, der slår igennem. Og det var et spørgsmål om at vurdere på nogle skyer og nogle ting og nogle sager. Og navigatøren og Henrik Søderlund og alle var ligesom enige om, at det her, det er en fair situation, og vi forstår egentlig ikke, hvorfor Spanien ikke går efter den. Og så sejler vi ud, og sejler simpelthen uden om førerfeltet og kører første mål.
hurtigt, ikke for hurtigt. Dankeschön. Bitteschön. Would you like to sit here? Let us work, please. Thank you. Okay. Thank you very much. Det, der sker, når vi kommer ind, det er, at protesten bliver læst op, og man forklarer, hvem man er, og hvilke både man repræsenterer. Så skete det sjove her, at styrmanden, skiberen fra Sirius, ikke ville møde frem. Og han sender så en admiral i stedet for som teamleder af båden til at forklare sagen. Og han havde nogle problemer, fordi han havde set situationen, siger han, fra en båd, der har ligget 50-100 meter væk fra mærket. Og han havde svært ved at finde ud af, hvor det var sket på banen, og hvad nummer vi havde rundet som, og hvad vej vi var kommet rundt. Så han havde ikke bevist overfor dommerkomiteen og juryen, at han ikke havde fornemmelse af, hvad der var sket i sagen, andet end at have fået at vide, at der var nogen, der havde rørt, og så var han gået ind som advokat med nogle billeder, som klart viste, at der ikke var berøring. Så er vi i den situation, at så har vi jo altså vundet den lange salat, som tæller dobbeltpoint, og vi har haft en god placering i den første salat. Og så begynder det at blive rigtig spændende, fordi nu begynder konkurrenterne at sejle hårdt på os også. Så da vi går ud på den anden olympiadebane,
der havde vi den indstilling, at vi ville bare prøve at sejle rigtig forsigtigt og lade være med at komme i karambolage med nogen. Og det resulterede i, at vi fik en 8. plads, og den var vi rigtig godt tilfreds med. Og den fik vi nemlig på en pudsig måde, at vinden lavede fuldstændig kaos i det hele, så dem, der lå foran, de kom ned bag i, og dem, der var meget stræbsomme og blev ved med at sejle på hver en lille knalding af luft, der var, og virkelig fejtede hele vejen igennem, de kom op igen. Og det var nogle ganske få både. Og det er jo også de både, som sejler stærkt herude i dag på vores sidste afslutning trekantbane. Så det beviser det er, at når man møder rigtig gode sejlere, så kommer de igen, og de bliver ved med at komme igen.
Victor, hvordan føles det at være verdensmester? Ja, det ved jeg ikke endnu. Hvad mener du? Men jeg snakker længere om, vi godt kunne tænke os at blive det. Så Det er ret tydeligt, ikke? Vi kommer ind på fjerdepladsen i dag. og vi var også overbevisende i dag. Vi var de hurtigste i dag. Men vi var nødt til at tage det stille og roligt. Pas på, at der ikke skete et eller andet, så vi havde egentlig ikke råd til at satse vildt og blodigt på at vinde. Det var mere spørgsmål om bare at holde igen og se efter, at vi ikke blev kørt rundt under nogle konkurrenter, hvis der skete et eller andet vindspring. Nu bliver banen dejligt færre, fordi at dommerne korter den ned, da de kan se, at vinden ser ud til at skifte. Og det gør det faktisk til en rigtig god sejlads i dag. Så det var lækkert, og det var alle dem, der kunne sejle, der var fremme i dag. Det var helt tydeligt. Tillykke med det. X-Yacht, un succès mondial obtenu lors de régates, et ceci parmi des centaines d'autres voiliers. Un succès mondial créé par 3 yachtmen danois, Niels et Lars Jeppesen, ainsi que B.O. Hansen. Leurs bateaux X dominèrent les régates danoises et internationales dans les IOR et autres courses à handicap. Cette dominance sur mer résulta dans le fait que les commandes affluèrent et X-Yacht est aujourd'hui le producteur danois le plus important de bateaux de plaisance. Le succès vit le jour en 1979, date à laquelle Niels Jeppesen construisit le voilier long de 8 mètres, le X79. Ce modèle devint rapidement un concurrent redoutable dans les eaux du nord de l'Europe. Le X79 annonça l'ère des voiliers légers perfectionnés et la demande fut si importante que X-Yacht, fondé en 1978, remplit ses carnets de commandes dès ses débuts. Le nom de Niels Jeppesen, en tant que constructeur,
fut universellement connu pour la première fois quand la nouvelle création de X-Yacht, le X102, remporta en 1981 les championnats du monde disputés en Finlande pour la catégorie des 3/4 tonneurs. Un succès qui se renouvela en 1982 en Espagne. Tous durent alors se rendre à l'évidence que le X102, ce bateau de plaisance ultra rapide avec cabine arrière, prédominait clairement sur ses concurrents, entre autres plusieurs prototypes exceptionnels. Ensuite suivit le X95, un cruiser adapté à la voile en famille, aux aptitudes éprouvées, qui, en 1983, remporta les championnats du monde des half-tonneurs en Norvège pour bateaux de série avec coque, gouvernail, pont et quilles standard. Mais l'intérêt accentué des X-Yachts pour les IOR fut relevé quand les deux catégories, 1 et 2 tonneurs, furent réunies. D'après ses expériences personnelles, et grâce aux dimensions enregistrées sur ordinateur des racers IOR les plus rapides au monde, Niels Jeppesen dessina l'esquisse du X402, le super cruiser des années 80, long de 40 pieds. Le X402, qui dans sa version racer optimale prit le nom de X1 tonne. Parallèlement, le X102, dans sa version course, est intitulé X3/4 tonnes. En 1985, ces deux racers mirent en relief le nom X-Yacht, et ceci parmi l'élite mondiale, puisque 4 bateaux de série du type X3/4 tonneurs, outre la première place, obtinrent les 2e, 4e et 5e places lors des championnats pour les 3/4 tonneurs se déroulant en Suède. De plus, la première équipe danoise participant à l'Admiral Cup depuis 1973 se plaça 5e grâce à ses 3 X1 tonnes. L'Euro se fit particulièrement remarqué et placé numéro 2, 2, 4 et 4 et remporta le trophée de l'Admiral Cup pour meilleure prestation individuelle inshore. Dans la Fastness Race, comptant double, 6 minutes seulement l'éloignait d'une première place globale pour meilleur bateau individuel. Un résultat remarquable pour les équipages danois débutant dans l'Admiral Cup. Mais le succès de X-Yacht continue. Le nouveau X99, première conception dans la série des 10 mètres, est devenu le succès le plus important à ce jour. Plus de 100 exemplaires commandés avant même que le prototype n'ait vu le jour. Plus de 100 bateaux commandés en toute confiance, dans l'assurance que X-Yacht répond toujours aux exigences les plus difficiles quant à la qualité et à la construction de bateaux rapides et perfectionnés. Vous pouvez obtenir le succès auprès de votre famille avec un bateau de plaisance confortable, luxueux et rapide, ou lors de régates grâce à un voilier de course au design ultramoderne et dont la coque, le gréement et la voilure ont atteint une qualité optimale basée sur un savoir-faire accumulé aux 4 coins du monde lors de courses au large et de régates.